USA sikkerhedsrådgiver, yes. DK, spørgsmålstegn. Hvor er det vildt? Har også noget, jeg har noget kloakformandsstål. Kan det mene, jeg har ikke tjekket det ud, men det, jeg forestiller mig, at det var noget her i. Der. Yes. Nej, nej. Hvad står der her, Allan? Kloakformand vil have bygherre til at gå til stålet. Den er jeg faktisk ret glad for. Jeg ved godt, at jeg har skrevet nogle flere ned. Lucena, stop, Brabant, ny angriber. Der skal vi nok over i skriften. Ja, det er noget fodbold. Det er noget fodbold, ja. Hvad skal vi gå videre ned her, fordi det er 4x0 CL. Champions League. Da du spillede 2x0-0 i går, er det ikke korrekt? I Champions League. 4x0? Ej! Er det dig, der styrer den danske mediebranche, eller hvad? Og så Atletico Madrid videre på 8. straffespark, så det ved jeg faktisk ikke, men jeg mener, at Atletico Madrid gik videre, det kan lytterne selvfølgelig også tjekke derhjemme, om ikke de gjorde det, men i hvert fald 4x0, det var i hvert fald også så vidt, jeg så i går, før jeg gik i seng. Jeg har også den lidt mere interessante her, nemlig noget, der er lidt mere visuelt tegnet her, jeg havde en idé om, og hvis vi kan tage det frem en gang, der tror jeg, vi skal herover af. Jagten er startet, står der. Og hvad står der her på avisen? Onsdag den 6. marts? Eller 16. marts? Right. Se, Og der står, det er så et billede af Christian Jensen, hvor det må være vores udenrigsminister, ikke? Jo. Lykkelejren sliber knivene. Klapjagten er i gang. Der er altså tegnet og knivene. Han har tegnet og lykke på den der. Det ligner jo nærmest. Hvad sker der? Vi har også, jeg er faktisk ret glad for her, vi har en Bender fyring, det var mit spørgsmålstegn, men der er været så tæt på fyring i hvert fald. Ja, og så. Det er endda samme sted, altså rent altså visuelt på, Har han ikke haft gang i den kuvert der? Du har haft den på dig hele tiden? Ja, nej, på ingen som helst måde. Altså, du kan jo forudsige fremtiden, Mikkel.